træ. Træ? Træ. Du har ret på træ. Jeg tog det allerførste træ. Ja, no shit, mand. Jeg tog det allerførste træ. Jeg glemte drej. Jeg tænkte, jeg kunne bare lige vifte stykken. Det er drej. Det gør mig også, for jeg siger, at kør for salg. Gør du også det? Hvad fanden, vælte? Vælte du?
det klarer du sgu da. Ja. Så er jeg selvfølgelig klar. Ingen problem. Det er fedt sjovt, David. Det er sjovt, at man har lært ruten. Så ved man, hvad der kommer. Det kan vi godt forestille mig. Jeg kan bare huske nu. Skal vi se dernede? Der er mange af dem. Der kommer en på den værste stigning dernede, så er det bare sådan, at man rører overalt. Ja, der er det. De går. Det er bare jo, Malene, hun var lige så god som jeg var. Dengang vi var på os, hun var tykket en del. Jeg må godt tage dem her. Jeg har det varmt. Ja. Jeg har faktisk først. Vi har sat en drikkepause her. Ja. Vi er ikke engang en halvvej. Jo, vi er faktisk halvvej til den korte. Vi hedder Svare. Nej, det var du også. Fik du det hele med, Tony, hun sagde? Ja. Godt. Jeg har lige sagt til far. Vi må godt trække. Vi har ikke noget bevis over på YouTube. Ja, det er mig. Ja, den næste bakke her, den går så lige ned af. Man får lyst til at tage fart på, hvordan drejer skarpt dernede. Så det var sådan ikke lige tonser af sted. Så flyver vi ud med en grene. Ja, vi så snakker, om vi fangede det. Ej, men lige det var selv. Hvad? Der er en bag.